Konflikter består af løsninger. Jeg tror, vi alle sammen har været i en konflikt. Og når vi tænker tilbage på den, så plejer vi at tænke, men det jeg lavede, det var jo ikke forkert. Det var ham der, den anden, der var en idiot. Men jeg er helt sikker på, at han sidder over på sin side og tænker fuldstændig på samme måde. Det jeg lavede var helt okay, det var ham derovre, der var en idiot. Men sådan gør vi. Og man kan sige, at langt de fleste konflikter, der går fuldstændig galt, det starter med, at du har en løsning på et problem, som bliver et problem for en anden person, som så har en løsning på sit problem, som bliver et problem for dig, som så har en løsning på dit problem, som bliver et problem for ham. Og så bygger vi ellers op i en eller anden form for konfliktopbygning, som bare består af to forskellige mennesker, der prøver på at løse sine problemer. I de fleste ligeværdige relationer, så er det jo, hvad det er. Derfor det bliver et problem, det er, hvis du gerne vil have personen til at samarbejde med dig, så er det virkelig dumt at lave en masse løsninger og blive et problem for ham. Og det bliver endnu tydeligere, hvis du er forældre, eller hvis du er lærer eller pædagog, og skal have med et barn at gøre, som har svært ved at gøre de ting, som andre børn kan. For det betyder, at der vil være nogle situationer, hvor I kommer i konflikt, hvis du bliver ved med at lave løsninger, der bliver et problem for ham. Problemet er, at meget tit så tror vi, at vi skal vinde. Men det betyder jo, at barnet skal tabe, og det kan jo ikke passe. Så vi skal finde ud af en måde, hvor han ikke taber, og hvor du ikke taber. Og det gør vi simpelthen ved at finde ud af, hvordan kan jeg skabe en løsning, som ikke er et problem for ham. Hvordan kan jeg lige få ham med herover på siden, i stedet for at blive ved med at være i den her. Så det handler om at give nogle åbninger i situationen, i stedet for at sige, ved du hvad, jeg kan godt forstå, du vil det. Kunne vi ikke finde ud af sådan her i stedet for? I stedet for at sige, det her det skal du. Det vil være en måde at gøre det på. En anden det er, prøv at finde ud af, har barnet nogle løsninger, der egentlig ikke behøver at være et problem for dig. Du bliver bare irriteret, fordi du ikke vinder. Sådan sker det rigtig, rigtig tit. Og der skal vi finde ud af at tænke efter, jamen han gør jo egentlig bare sit bedste. Og den tanke hjælper dig til at kunne lade være med at gå ind i den her opbygning af konflikt. Hvis vi har et 5-årigt barn og en 35-årig forælder eller lærer, så er det jo et problem, hvis de begge to opfører sig som 5-åringen. Men det er desværre tit, hvad der sker.